Men så i dag, der skal vi lave en wrestling video, hvor at de kommer. Og det er hans kæfter, det er hans klamkanal. Kom nu, hop. Er I klar, venner? Så spiller vi. Kom ind, mand. Okay, jeg er Carlisto. Han er sin Carter. Han er John Cena. John Cena. Nej, han er dommer. Undskyld. Nej, mand, han er mig. Kom, vi begynder nu. Og ja. Ikke for noget lige mig. Ikke for det, så det. Det var mig. Nej, okay. Er det okay, vi to på samme tid? Ja. Okay, vi laver... Han og jeg kan First person. lad lige være. Hvem er du? Slat. Hvem er du, Ahmed? Ahmed. Ahmed, hvem er du? Du skal ikke sige sådan der. Nej, men hvem er du? Carlisto. Kom, Så I vil sammen hold jer to. Nej. Han er sin kræft. Nej, så er Roman Reigns. Hvad er det? Seth Rollins. Rollins.